Goddag, jeg hedder Lina Lim. Jeg bor i Danmark. Jeg har været i Danmark 15 år siden. Og nu har jeg en operation på ryg, som jeg har smerter, der er ramme i ben. Det hører nok en ikke-snærve i starten. Og så bagefter har jeg en discoprolap. Jeg har lidt svært at udtale. Men jeg synes, det går meget godt med operation. Det foregår på Capsho Privat Hospital her i Hellerup. Det går meget godt. Hvis der er nogen, der har behov for operation, så skal I ikke bekymre om operation. Jeg vil stærkt anbefale at gøre det, hvis du synes, du har smerte, som jeg har. Se, efter operation 2,5 timer kan jeg vågne og snakke normalt. Det afhænger om man er sund og rask. Men jeg er sund og rask, og så efter jeg har en operation, har jeg det fint. Jeg skal hjem igen i morgen. Tak for det.